siger, vi har ikke for meget olie på, vi har lidt. Der er nok kun til 845-50 km. Ja, jeg tror 745. Det plejer jo stærkt nu, når den mister en. Det plejer sgu at gå stærkt. Når den kommer derned? Ja, næste gang, så begynder den sgu nok at lyse. Det plejer jo fanden, hvad de gør ved vejen. Det blev af i dag, eller? Jamen, det er de der, hvor den... De, hvad så er det, de har slæbt med der? Træ? Nej. Nej, det er saft. Det er da en rigtig grej, der de er jo nu at køre med. Ja, det er ikke ret længe siden, det er der. Nej, det er i dag. Det er da garanteret, for det er i dag, de har kørt med den. Det er det her for nylig. Det er i dag. Tror jeg. Hvor fanden holder den hen? Han er kørt, hvad er det, vest på? Den vej på. Nej, han er kommet den vej der. Op igennem her også lige i ballerne. Nej. Det har han da, det kan du da se der. Ja, den vej han skulle også kørt. Ja, der kom han nok frem, det kan man da se på slavespor, hvis man er rigtig dygtig. Ja. Han, her han kørt bagved. Ja, se ja. Det, så har han lige vort væk, kørt på en sten der lige i ballerne. Det her, det er ikke været langt i. Nej. Hva? Det der i midten, han skulle lige have den to mere på den store her. Ja, men det gør bilerne. Det er bare dem, der kommer med skørt, og de skal nok over end det. Fortæl, hvem der kører. My tracks have stand I all 31,76 kilometer per 1 time 9 minutter 29 sekunder per 27,4 kilometer I time. Ja, kom se den meter stykke der. Jo, det var fint. Og så et stykke til. Kæft, man, der var jo brændende fandme til en hel uge. Hvad? Der er kast til ham nede på Lærkenfeldt. Prøv lige at sige, det er ikke det, ligger der. Ja, det er også fornøjeligt, det er blevet hammeret nede. Det er jo det, jeg skulle have med hjem, når man ligger der. Jeg tøvs, det er lidt synd, men sådan er jo alle det her med det træ. Der. Prøv at se, der er måske nogle af de træer, der er lige ved at være lige så gamle som vi andre røvhulle. Ja, og så er lige pinde. Nu ligger de bare der. Ja, og så er lige pinde, der ligger der, ikke? Ja, skime, det er skræmmende. Men den kan jeg jo lige tage den helt ned til råd. Ja, det er sådan en halv meter mere. Tag den til råden. Ja. Nu skal vi også være ordentligt. Bare kom frem, du. Det slår mig bare lige. Det er udtryk der. Det går også ned, det her. Byen, det er også derfor, jeg sagde med købmandsbutikken. Jeg mærkte, den er lukket nu. Men de har skolen endnu. Lige nok. Og børnehave, og det er altså bare noget at sige. Ja. Når først de lukker det, så er byen dødstømt. Hvor varmt er der udenfor? Det er kraftigt. 6-7 grader. Fryser du? Det er 9 grader, mand. Ja. Fryser du? Jeg synes, jeg er fandme godt, at jeg har varmt. Når du har varmt? Ja, jeg skal ikke åbne mere. Hvad tror du, så er frys? Nej, fandme, jeg fryser ikke, mand. Jeg sveder. Jeg siger, jeg har varmt. Ja, det er stress. Nej. Det er godt. Ja. Det stress. Nej, det kan jeg sgu godt have. Ja. Men det er stadigvæk lidt diset. Skamlig nok. Nej, jeg har ryddet op, og jeg har vasket næsten lige før, jeg har vasket gulv, og jeg ved fandme, jeg har gjort det hele. Jeg har godt filmet mange gange der. Ja. Og det kunne Kim, han fatter ikke, han tror jeg. Man ryste på sin hånd. Ja. Åh, der var det. Nå, det var nok, man. Jeg skulle lige sige. Det er lort af en af dem, der vi som de har snakket om, vi skal have savet benene, når du ved. Ja, det var gået ned. Men den lort ned, men jeg tror, det var med vilje, det så, det var med vilje sen. Det var vildt, storm. Valen, hvad? Jeg ved, mange gange har filmet herude over. Hvad med valen der? Det er bare mange gange. Valen? My tracks have stand I alt 44,98 kilometer per 1 time 46 minutter 53 sekunder ved 25,2 kilometer I timen. Ja, eller starus. Sæl. Sælfanger. Ja, en sæl. Om min sæl og hjemme i sæl. Det er nok en sæl. Hvad skal om i sæl og i min sæl? Det er mig, min sæl selv bestemmer. Kan jeg huske, der blev sagt i gamle dage. Det er min sæl. Ja. Til rigtig gode priser. Toys R Us, verdens største legetøjsbutik, er i rigtig fantastisk.
Og må det ærligt indrømme mig en lille smule irriteret over ved snart at få den sol frem i dag. Det har de da lov. Men det er jo dem, der bestemmer, som man siger. Gæt, hvor vi er. Du får kun 25 forsøg. Hva? Jamen, den kan rigtig zone. Skal I også være med? Ja, det er helt pisse. De der var lige før, der var sådan en rigtig fin solstråle lige igennem skyerne. Det ser flot ud, når, hvis man lige får det med. Tag mig lige her. Så kisser mig lige det. Lige min offer, når jeg ikke sår dig. Tag mig lige her. Så kisser mig jeg. Hallo, vi er kun lige halv over mage og er for at snakke. To. Ja, nu er der ikke sådan noget. Tiden går jo godt i godt selskab. Ja, det må da fandme. Hvad er det, jeg mener? Nu skal jeg med to i samme måned. Jeg ikke godt kunne lave det om og trukke den til en af dem til næste måned. Ja. Men det er ikke noget godt ved. Men skal jeg give den pris der, og så skal jeg ikke have den. Så bliver det ganske godt til, at der er værre, inden jeg flytter. Jamen, jeg flytter her og nu, sagde jeg. Ringet, når det er røret her, så ringer jeg lige tilbage til de andre, altså, så flytter jeg omgående. Jeg har fundet et andet sted, sagde jeg så, til et billigere pris. Så var han til at snakke. Ja, det var sgu også en hende. Det er alle hænder, jeg kunne kende. Nå, jamen, det er sådan set. Så ringe der. Nej. Det var sgu også en kæmpe. Nå, jamen, det er jo helt i orden. 4 grader svarende. Så sagde hun, jamen, har du ikke fået et tilbud? Det var sgu, jeg tror fandme, det var Københavner, du. Jamen, har du ikke fået et tilbud? Men det gør nu, at ringer. Så sagde hun, har du ikke fået noget tilbud fra os? Altså, er nu, du har to biler på noget billigere forsikring med? Jeg har skudt, jeg har brugt kontakt, jamen, så kan jeg sgu få fat i nogen. Men det vil jeg bare ikke give. Nu skal jeg lige kigge på, sagde hun så. Så sagde hun, at vi kan lave en forsikring på den der nye bil, der du har. Ja, til 3100. Ja, så har du sagt, nu begynder jeg alene, ikke? Ja, nu, jo, sagde jeg omgående. Nu begynder, jamen, så har jeg også den anden, sagde jeg. Hvad vil så lave? Den har jeg sgu lige, sendt penge. Den tager vi med i samme pris. Nej. Nå, dog ikke. Jeg har lige sendt penge, 3300 eller andet. Ja. Så sagde hun, den kan jeg lave til 2900 eller et eller andet. Så siger hun, så får jeg penge tilbage. Så ja. ingen laver. Så sagde jeg, kan det være, det gør jeg, sagde jeg så. Fik du så, ville du så, hvis du flyttede, ville du så, når fik du penge tilbage? Så sagde hun, jamen så sagde jeg, jeg fik kraftigt med 400 eller andet tilbage, mand. De plejer ellers, aldrig at ville betale. Så, jamen det trækker vi bare fra på den næste regning. Nej, da jeg sagde til hende, hvad så med det her overskud penge nu her? Jamen de går 5 dage sådan set ind på kontoen, sagde hun. Så sagde jeg, kan jeg så regne med det? Ja, det er noget, man kan regne med. Det sagde jeg til. Ja, det kan du godt regne med, sagde hun. Det var det sgu. Sådan. Der, hvor jeg holder. Ja, men den reo, der er lige ved siden over entrébørn. Ja, der er nu ved i vandhallen, ikke? Ja, det er godt. Jeg kan ikke rigtig huske længere. Det er jo saftsosen. 10 år siden, der bor der. Det synes jeg, der var ved dig. Jamen, det tror jeg også, der er. Der er en udvendig handel, der er lige imellem entrédøren, og så tøj den vindue ud. Den var jo. Ja. Tror vi kan køre her? Ja. Hvad? Har vi kørt her en gang? Jo. Det har vi lige nok. Sidste gang. Nu er ret længe inden, at det begynder at krille i fingeren for at få sejlbåden og motorbåden i vand. Det er skifter og finder en, der tættere på. Det er måske at slå en tæt, det er skidt. Det er en, der er skudt. Det var mig, der slog tæt og rart. Jeg vil bare en spillerski godt. Det gør den godt nok. Den skal jeg have solgt. Den følger dig med bilen, gør den? Nej, det gør den ikke. Det gør den, der ser en. For ny. Ej, så kan du lige så godt lade være med at sætte nogen i dig. Det skal han. Det skal der, der bor. Der er der bor. Se det alting i, mand. Ja, se det. Det vil jeg også nok sige. Står knas. Ja. Nej, knast. Næste. Det var der inde i Ullestrup, det hed engang. Er det rigtigt? Ja, det er måske i Norge. Undskyld, er det endnu? Det er, prøv at se, de vanddunker der.
My tracks have stand out 46 comma 05 kilometer pad 2 timer 0 minute 37 second fed 22 comma 9 kilometer on timer. Så man kunne zoom ind på... Hvad hedder den derovre? Jeg gør det. Ja, sådan en vej, når de hedder dem der, eller bare lige køre ned i vandet og så videre. Og det vil jeg skudt. Jeg kan huske fra det. Der er sådan noget, når de hedder. De har jo et eller andet sjovt navn. Sådan en flyvebåde der. Blæser. Du skulle komme en bro til derude. Ja, det var den, de var ved at lave der sidst, vi var herovre. Kan du huske den? Ja, fanden, det var nok bære og bære her. Er det ikke rigtigt? Er det noget, de kan lege det der, eller hvad? Ej, det tror jeg. Så skal vi ikke køre ind, du. Så skal du være... Hvad hedder... Er det en antenne, der sidder jo den der? Både der? Nej. Så er det nok sagt, at den er lidt overdragende, eller? Nej, det er sgu ikke det. Eller er det bare en fiskestang? Det er en flot udsæt. Det har vi ikke holdt før. Nej, og det er også rigtig, rigtig flot udsæt. Man kan også gå dernede bagved og se hernede, hvis man har lyst. Ja. Men det er stadigvæk sådan lige rigtig koldt. Ja, men man kan godt holde her. Ja, og så bare lige have en plastikpose med en par klumper i, som er udenfor. Ja, så lige gå ind over der, så rejk over sko dernede. Det kunne man godt. Ja, herovre der, hvor den store måde sidder. Jamen, jeg har været mod mig, vi har set her lige. De var gang, vi var derude der. Men jeg vidste sgu ikke, hvem der var der værd. Så gik mod mig deroppe, og der var sgu da bænkhandling deroppe bagved. Der sagde mod mig sgu deroppe og kigge. Og drak en øl. Vi kan ikke snakke med, at de er fuld støj, og de falder på i vandet altid. Ah ja, okay. Det er jo, hvad der kan ske, når musikken den spiller. Ja, I var jo ikke med, så han falder i vandet altid. Jeg ved ikke, om du har ham. Boris. Nej. Skøring. Det er en, jeg bor i Gæsten. Han bor i Udebjerg i dag. Han er med på HG i Gæsten. Lars Bunde. Ja, Bunde. Bunde, ja. Ja, jamen, så ved jeg godt, hvem det er. Det er ham, der er sammen med Åse. Åse Væser. Væser. Jettes søster. Ja, ja. Ja. Det er dem, der er. De er jo et andet sted henne på. Nej, de rejser mere for sit vej. Ja, det var det. Så er huset i Gæst, det får jeg, hun fik, og så er det her hus her. Det er lige det, jeg fik Lars. Så vil han sælge det? Ja, jeg solgt. Han solgte det lorte, mand. Og så flyttede lidt længere op her. Det har han heller ikke mere. Men det er måske ret længe siden, det du snakker om. Jo, det er nogle år tilbage. Jeg kan huske, jeg var hernede og besøgte ham. Ja, nu besøger jeg ham slut mere. Han er bit af BMW. Han er BMW'er. Og jeg ved ikke, hvor mange BMW'er han har lavet stand. Han er pisse dygtig i at lave BMW'er. Det var han dengang. Nå, han er mekaniker. Ja, du kan se dengang, han var på håbet. En BMW, han havde. Hold da kæft. Han selv er bygget op. Ja. Hvor skal du se en BMW, du? Der er ingen... Nej, den er engang på vej u over fra den anden side. Er der ingen hejer? Hej. Hvad? Hej. Er der ingen hej herude? Hej kaj, eller høj kaj. Jeg tvivlte på, at det blev et af, vi får solen sådan rigtig at se. Jo, den skinner i øst. Det er ikke saftsus med Evaldsund. Nu var jeg ikke længe, så skinner den også i vest. De er reddet mod vest. Ja, og de blev ved, og de blev ved. Ja, hvem er det, der kommer der? Nå, men det er ham der er reddet mod vest. Ja, og de blev ved med at rige. Ja, de er reddet. De er røvende et sted lige ude i en tut. Ja, ja, og de er ikke færdige med at rige. Og de er ikke færdige med at rige nu. Så man kan huske, der endte så for mange år siden. Ja. Vi er uddannet i energi. Nej, det er de lært. Det kunne da også være det samme, man. Hvis folk lige først holder op med det, så får vi jo alt. Så lige ud videre, så har vi jo... Så begynder folk i stedet jo at falde i Danmark. Det gør jeg sgu i større forvejen. Løs, der var lige for, du røg ud. Nu giver jeg sagde for ham lidt mere, tænker jeg. Nu kan han beholde dit lort for sig selv. Sådan. Hvor er dyrene? Ja, de er sgu ikke i dag. Men
de er nok ikke stående op endnu. Nej, med mulighed er den næste gang, vi kommer. Se, nu er det sådan lige før solen titter igennem der. Det kan. Men det er bare kun et bitte lille hul i skyen. Ja, det kan ske næste gang, vi kommer. Det ser egentlig sjovt ud. Ja, det er flot. At den selv bliver justeret, ikke? Kraftigt, men det er flot. Man. Lige op imod solen. Ja. Så er det samme, når vi husker sådan, så det er godt fint. Holdeskov. Ja, jeg hedder den sammen. Nej, men det er rigtig flot. Ja, der skal vi køre ned i et Holdeskov. Er det lige i Midtjylland her eller andet sted? Nej, det er der lige ved Rebild. Det er der også nede i Midtjylland. Nej, det er sgu da ikke Rebild. Hobro? Nej, det er Nordbro. Det er mod eller Aalborg. Det er saftsusen af Nordbro, nu må man tage det sammen. Nu holder vi. Ja, det er noget, der hedder Troldeskov. Det skal vi fandme, som kommer til. Prøv at se gækkerne. Ja, det er jo lige der, kom vi til at se. Der er der vinters i gækker der. Ja. I tonsavis. Ja. Nu er det der, jeg tænker på. Det er flot ud. Det er trænet på foråret. Ja. Ja, lige nøjagtigt. Der er nemlig også begyndt lige til, at det er så færdigt. Jeg er ved at have vandet tørre hjemme i havnen. Og ved du, hvor de kommer fra? Nej. De kommer op fra det der stykke, der er fuldstændig plantet til med træer op, som kirken lige på den. Nej. Jo, det er hele vejen mere langt med den hæk deroppe imod. Der er helt sådan for hver anden meter, hele vejen mere. Der er så stor, ligesom en stor tørt. Jamen, det er da fint. Det ser flot ud derovre også. Prøv lige at se en dynge der lige der. Det er da, ja. Og ved du hvad, så gul også, jeg kan se. Ja, det er de der røde. Og eller. Så har vi så haft nogle løg. Ja. Og så kan du også. Ja, så kommer de lige. Ja, så var det dem her. Så klipper du bare. Ja, tager alle med de her. Nu er så klipper du bare græsset. Ja, og så næste farver, så kommer de igen. Kommer de satan igen, det er ikke engang løg. Det er godt smart. Ja. Og så skal man bare sørge for, at plante nogle, ja, eller sætte nogle løg, hvor de kommer så tidligt, så de skal komme inden, man skal slå græs første gang. Ja, og hvis de ikke gør det, så er der ikke noget forbi. Nej, så må de jo bare nede med nakken. Så bliver de høstet. Det var da glemt. Det skinner solen. Ja, det var da glemt. Hvad? Den hund der var der så glemt. Det så også, der er. Man kan da ikke gå. Man kan da ikke gå med sådan en hund for en. Nå, jeg håber. Det kunne hun åbenbart.